Nu kommer Kurt forbi den 81-årige indisk fødte hero David. Han mødte en dansk kvinde og kom til Danmark engang i 70'erne, sådan bare for at prøve. Men han blev her, og nu har han været her i 35 år. Her, du er inderen, der kom til Danmark. Du er mand med det gyldne trådsvæng. Ja. Lad os se. Ja. Han er født i Indien, uddannet civilingeniør i USA. Han arbejder på Aarhus Oliefabrik i 35 år. Hero David, det er hans navn. Han er 81 år. Trods alderen er han en gudsbenået golfspiller. Hero kan se tilbage på et godt og spændende liv. Fantastisk liv. Fantastisk liv. Jeg må sige, at jeg har været meget heldig, at mit liv har været så rig, helt fra barndom op til nu. På Aarhus Oliefabrik stod Hero i spidsen for udviklingen af en proces til fremstilling af kakaosmør-erstatning. En opfindelse, som fik stor betydning for virksomheden, og som den fik patent på. Ikke mindst i kraft af Hero Davids præstation. Det var meningen, at jeg skulle være et år og se, hvordan det gik. Her i Aarhus? Ja, i Aarhus. Men jeg blev så betaget af et år her med arbejder, at jeg blev det. Det blev det. Og så blev det mange år. Herre, vi takker dig for det. Hero og hans danske kone Anna lever et liv i kristendom. Både medgang og modgang beder de til vor Herre to gange i døgnet. Vi beder sammen om morgenen og aften, inden vi går i seng, og om morgen efter morgenmad. Hvordan har en dansk kvinde og en indisk mand så fundet sammen? Det gjorde de i ungdommens vår, mens de begge studerede i USA. Han læste til ingeniør. Anna, der var uddannet lærer hjemme i Danmark, var på kursus i engelsk litteratur. Vi ville aldrig have tænkt på gifte sig med et europæer, mens jeg var i USA og også Indien. Men Anna var lige, det passer så fint i min tankegang og min kultur og religion. Jeg synes for det første, han så godt ud, og så er han ualmindelig indtagende, sådan meget imødekommende over for folk. Og jeg tror, det var næsten fra første færd. Hero David er trods sin 81 år en yderst aktiv herre. Golfen er hans helt store lidenskab. For ikke længe siden var han en af Danmarks dygtigste seniorgolfspillere og nummer 1 på den danske rangliste. Heros handicap er på 7,6. Helt exceptionelt er en herre, der har passeret de 80. Mellem gode motionsgolfer har handicaps på mellem 15 og 28, og så kommer der en herre på 81 år med et handicap på 7,6. Man kæmper mod sig selv. Man udfordrer sig selv. Gør det bedre og bedre hver gang. Hvor langt har du været nede i handicap, da du var bedst? Jeg har været længst, jeg har været på 4. I Aarhus Golfklub i Moskov er Hero en kendt mand. Et hav af gange er han blevet klubmester helt nøjagtigt 14 gange. Han har brugt golfsporten til at holde alderdommen for døren. Mange siger alligevel, at golf det er ikke sport. Altså, hvad siger du til dem? Nej, det er fuldstændig forkert. Det er den største udfordring med at slå med fuld kraft bag den. Og i hvert fald, når du slår driver, så bruger den kraft. Også på fairway, når du slår langslag, så skal du bruge kraft der. Og det kræver træning. Slå det lige slag og slå, hvor du ønsker at komme der. Hero kan enten spille golf. Ham og Anna har i mange år sammen med venner og bekendte hjulpet indiske børn med penge og mad. Det var meget vigtigt for mig, fordi jeg var sådan lille i Indien, blev hjulpet af folk udefra, især fra USA. Hele min uddannelse var fra hjælp fra USA. Hjælpearbejdet sker i dyb taknemmelighed over, at han trods fattige kår lykkedes ham at få en god grunduddannelse i Indien. Vi skylder Indien det for Heos, de muligheder, som Heo har fået i tilværelsen. Vi bidder for det vil være hos vores børn, børnebørn. Troen er fundamentet for alt, hvad de gør. Det er det. Det har enorm betydning i det daglige liv og i alt, hvad de planlægger fremover. Anna og Heo er metodister og har været det siden barndommen. Her er de på vej til Metodistkirken i Aarhus. De er aktive både som kirkegængere og til bibelsamlinger. De kommer i kirken for at sige tak for livet. Jeg føler, at nogen har hjulpet mig hele vejen igennem. Er det en Gud, der har hjulpet dig, tror du? Ja, det tror jeg på. At jeg tog meget stærkt på bøn. Og så hvis jeg har gjort min pligt, gjort alt det, så siger jeg, men nu overtager du herfra. Og det har gang på gang har virket.
det er mit andet hjem. For altså det er mit kirkehjem. For, og vi taler om at have en kirkefamilie, fordi vi føler os sammensluttet med de andre medlemmer. For Anne og Heo er det vigtigt at være stærk i troen, en tro, der er med til at hjælpe dem igennem livet. Det giver os ro og fred i sindet. Og vi bider også for det, at vi får fred og ro. Også for os og for vores venner og bekendte. Og vi bider også for vores venner og bekendte. Hjælper det så at bede? Afgjort. Det vil jeg sige, det gør. Det giver jo den der tryghed for, at der er noget, som vi ikke styrer, og som bliver styret for os. Heo og konen har begge et godt helbred. Formen holdes ved lige med lange gåture i landskabet. Men de kender også til modgang, som 76-årig for 5 år siden fik Heo prostatakræft. Og lægerne opererer ham trods hans høje alder. Han sagde, du har et fint helbred, du spiller golf, du arbejder i skov og alle disse ting. Så vil de tage chancen. Og ja, og jeg har det fint nu. Da børnene var små, holdt Heo 10 års pause fra golfen. Nu er den for længst genoptaget, og han er lykkelig for, at han i sine yngre år i USA tog sportsgrenen til sig. Og golfkammeraterne hjemme i Aarhus beundrer ham, og de spørger sig selv, jamen er den mand virkelig 81 år? Det er helt uforligneligt. Han er en af de bedste amatører i Danmark i dag. Jo. Selv med den høje alder, han har. Og på trods af alderen, så kan han vinde over, eller hvad? Ja. Jeg har gået mange runder med ham, hvor jeg simpelthen har lært af ham, og jeg beundrer ham meget, fordi så roligt han tager det hele og spiller ind til pinden af birdie og par, og det har han gjort altid. Han er et godt menneske. Rigtig godt menneske. Men han vil gerne vinde, vil han ikke? Jo, det vil han da. Og han er jo seriøs. Han er jo meget seriøs. Det er jo ikke sådan, han siger, at nu har jeg vundet sårsvangen, eller gør noget andet. Han er lige seriøs hver eneste gang. Nu skal vi til at sige tak for i dag. Hvad er jeres drømme og forhåbninger til livet fremover? Vi håber, der bliver fred og ro omkring os i verden. Det håber vi på. Ja, tusind tak for i dag. Ja. Fred. Ja.